Hej, mit navn er Peter Lindsten. Jeg er personlig træner og løbetrænerekspert. Jeg håber, du har det godt, og håber, du har været ude og træne i dag, så du kan få masser af energi og overskud i din hverdag. Jeg kommer direkte nu herfra, at jeg har fået taget en MR-scanning for min ryg, fordi jeg har problemer med min ryg, og det har irriteret mig grænseløst. Så nu har jeg fået en MR-scanning her i baggrunden. Der er et privat hospital ude i Hellerup, som har testet mig, hvor jeg har ligget i en scanner i 20 minutter. Og den har larmet og braget, og imens jeg lå derinde, så reflekterede jeg over nogle ting. Og det var det her med, prioriterer du din tid i din hverdag vigtigt i forhold til din sundhed? Det vil sige, kommer du ud og træner? Spiser du sund? Og det kan godt være, at du ikke gør det. Men jeg lå derinde i det der rør og tænkte, ved du hvad? Hold kæft, der er rigtig mange, der ikke tænker i ens hverdag, hvor vigtigt det er at have et langt liv. Altså prioritere det her med, ved du hvad, det kan godt være, at jeg har forhøjet blodtryk, eller jeg ikke får trænet nok, eller jeg har nogle små skavanker. Men så er det sgu vigtigt, at du hele tiden observerer op i det hoved og tænker, ved du hvad, det er sgu mit liv. Jeg har kun ét liv, jeg kan prioritere. Så det handler for mig om at fokusere på en sund hverdag, være glad og tilfreds, få trænet optimalt de der 30 minutter, så Sundhedsstyrelsen anbefaler. Spis varieret, så du har det godt, og få sovet masser, så du får masser af søvn. Og de ting reflekterede jeg op i hovedet, imens jeg lå inde i det der rør i 20 minutter. Og jeg tænkte bare sådan lidt, okay, men det kan godt være, at jeg måske har overtrænet og trænet for meget i forhold til min skade i ryggen, som jeg selvfølgelig håber, at jeg ikke har fået, som det bliver sådan en form for kronisk. Jeg havde troet, eller nu ved vi jo ikke, hvad resultatet bliver, kan man sige, efter jeg har snakket med lægen, men at det var en diskobuslaps i ryggen. Det håber jeg selvfølgelig ikke, det er, fordi det så skal opereres, og det vil jeg helst ikke undgå. Men imens jeg lå derinde i de der 20 minutter, så tænker jeg, ved du hvad? Reflekterer du over din hverdag, hvor vigtigt det er at prioritere din sundhed, så du har masser af energi og overskud og velvære i din hverdag? Det her gør du måske ikke. Det ved jeg ikke noget om, men mit råd til dig i hvert fald derude, det er simpelthen det. Vær bedre til at prioritere din tid. Vær bedre til at prioritere dig selv. At det er vigtigt for dig, at du skal ud og træne hver morgen eventuelt. Om det løber eller styrke, det er sådan set lige meget. Det her med at få pulsen op, få spist sund, kan mærke, at man har masser af energi og overskud i sin hverdag. Og samtidig med, at du får de her 8-7 timers søvn, det betyder også rigtig meget, og så kan jeg med 100% garantere dig for, at hvis du har kørt de her ting igennem over cirka en måneds tid, 2 uger allerede, og så vil du altså kunne mærke en betydelig effekt. Og det, som jeg oplever lige i øjeblikket, det er jo, at jeg har den der bootcamp, jeg træner, og dem har jeg trænet i godt og vel 5 uger nu. Og jeg mærker altså på dem, at de har masser af energi og overskud i deres hverdag nu her. De har det federe, de har det sjovere. Før var de sådan lidt uoplagt, men nu har de det meget bedre. Så tænk på de små ting i hverdagen, som betyder rigtig meget for dig. Så det var en lille pep talk her på en tirsdag. Jeg håber, du har det godt, og jeg håber, du kommer ud og træner. Vi ses, du har det godt. Hej.